sad og snakkede med Samson på den blå café. Havde alting at sige, men ingen sig det til, sagt sit job op i banken, bare tanken om skranken havde gjort ham skør til sidst. På den blå café, på den blå, måske går vi i ring, men det gør ingenting, hvis vi går tættere på hinanden. Snakket om franske film og måden hvorpå Marion Cotillard holder sin cigaret, og måden hvorpå livet nogle gange går i ring, men at det selvfølgelig også har sin charme. Snakken går på den blå café, på den blå, måske går vi i ring, men det gør ingenting. Snakken går på den blå café, på den blå, måske går vi i ring, men det gør ingenting, hvis vi går tættere på hinanden, tættere på hinanden, tættere på hinanden.